Vi skal lave kinesisk salat, og til det der skal vi bruge noget hjertesalat. Vi skal bruge noget forsløg, nogle spirer, og her der er det helt friske spirer. Og så skal vi bruge noget ingefær, noget hvidløg, en kinesisk femblanding, som er nogle forskellige krydderier, blandt andet nelliker, fennikelfrø, kanel. Og det skal svitses i noget olie. Og så skal vi lave en dressing, det er herovre, Anders, hvor vi skal bruge noget, to forskellige slags olie, noget citron, soja, cayennepeber og noget honning. Så det første vi gør, det er, at vi tager hjertesalat. Og hjertesalat er jo et lille salathoved, som smager rigtig godt. Og som sædvanligt, så tror jeg lige, vi starter med at pille de yderste lidt kedelige blade af, så vi er sikre på, at vi har de friske og lækre inderst. Så skærer man lige stokken af, fordi så kan man simpelthen pille hele salathovedet fra hinanden. Og jo længere ind man kommer, jo mere friske og lækre bliver de her salathoveder. Og de ligger simpelthen foldet ind over hinanden. Og der kan man bruge hele salathovedet? Man kan sådan set bruge hele salathovedet her. Måske lige, som man lige kan se, det eller inderste her. Der er stokken, den går selvfølgelig et godt stykke op, så det skal man selvfølgelig skære væk. Og vi piller selvfølgelig hele salathovedet fra hinanden, og så skal det vaskes. Og skylles, så vi lige er sikre på, at der ikke er jord og andre slige sager i. Nu lader vi et lille æg her lige og dryppe en anelse af. Og mens det gør det, så kan vi jo snitte et par forsløg. Og forsløgene, de har altid lige et par enkelte yderblader, man godt lige kan pille af. Og ellers så er det faktisk en god idé at bare bruge så meget af det grønne som muligt. Selvfølgelig ikke det, der er helt vissen og grimt, men ellers så kan man sagtens bruge det hele stort set. Undtagen stokken. Det skal jeg lige af der. Eller det, der har siddet nede i jorden. Ikke? Og de skal bare skæres i nogle pæne stykker, som man kan tykke lidt på. De må godt være en halv, tre kvart centimeter lange. Og tag bare alt det grønne med herop. Og alle det her lækre sager her, det smider vi lige op i skålen der. Forsløgene skal med. Og så skal der en god håndfuld spirer med ned i. Og er det ligegyldigt, hvilke spirer du bruger? Kunne man sagtens forestille sig lucernespirer, eller ja, hvad altså, supermarkedet nu har? Det kan man sagtens. Altså, det er jo ikke altid, man kan få lige præcis den spirer, man gerne vil have nede i supermarkedet. Så stiller vi lige den til side, fordi så skal vi lave noget ingefær og noget hvidløg. Vi har forberedt en håndfuld hvidløgsfed, og bare lige vise et lille hurtigt trick til, når man skal have pillet skallen af. Læg kniven ovenpå, mas det lige. Og så er det lige til at pille skallen af. Og når det alligevel skal hakke, så er det faktisk lidt nemmere at komme til, når man gør sådan her. Og så skærer man selvfølgelig lige den der enden af, hvor stokken har siddet. Og så skal de her hvidløg, de skal sådan set bare hakkes. Og det er nogle ret store fede, så vi kunne også godt bruge en hvidløgspresse, men jeg synes egentlig talt, at det er lidt bedre at lige bare få dem hakket med en kniv. Sådan der. Og der er altså 8-10 store fede hvidløg her. Bum. Så skal vi bruge ca. 2,5 cm ingefær. Og det vil sige cirka sådan der. Nu skærer vi lige af. Og så tager jeg simpelthen ganske mere kartoffelskræller. Og tager lige skallen væk. Og til det her, der skal de skæres i tynde skiver, og så skal de ristes med på panden sammen med hvidløgene. Og der kan altså være en god idé at skære den i den længde, hvor trævlerne er. Det her det er jo en rod, og de er meget trævlede, hvis man prøver at skære dem på den ene led. Og de her, de skal skæres meget, meget, meget fint. Helt, helt tynde skiver, som så faktisk bliver skåret eller bliver stegt sprøde. Så skal vi lige have varmet panden op med noget jordnøddeolie. Hvidløgene skal svitses i cirka 2 minutter.
Og så kommer vi hvidløgne, eller hvad hedder det, ingefæren på. Og lad dem lige riste lidt med sammen med hvidløgene. Og når de lige har fået et minuts penge, og også lige har taget lidt farve, så kommer vi, den her blanding på, som er lidt forskellige krydderier. Og det kan vi sådan set godt komme på nu. Og nu dufter det rigtig meget af kanel og ingefær, fennikel og andre lækre sager. Så slukker vi for den, så kan den lige stå og køle af. Og så skal vi hen og lave en dressing. Og dressingen består af noget citronsaft. Og det vil sige, her der skal vi så bruge 2 spiseskefulde. Så skal vi bruge 1,5 spiseskefulde soja. Sådan der. Vi skal bruge en spiseskefuld honning. Og så kan vi bruge den ske dernede i. Sådan der. Så skal vi bruge noget solsikkeolie. 3 spiseskefulde. Og så skal vi bruge 1 spiseskefulde sesamolie. Og så skal vi lige bruge en anelse cayennepeber. Og det er altså kun lige en lille bitte smule, sådan der. Og det skal så blandes sammen. Men det er altså vigtigt, at honningen at det er en flydende honning, fordi bruger man en almindelig honning fra et glas, så får man aldrig rørt det ud i det her, så ligger det bare som sådan en honningklump nede i bunden. Så flydende honning. Så kan vi sætte den lige til side et øjeblik, tage vores salat og blande med dressingen her. Og det hælder vi bare ud over. Sådan der. Og så blander vi det godt rundt. Sådan der. Lægger det op på tallerkenen. Og så har vi vores krydderiblanding, som nu er kølet en anelse af. Og den lægger vi lige så stille ud over her. Sådan der.